Ready? Ja. Ja, ja. Hvem vil godt tjene det, hvordan det er sådan ægget til dig? Nej, ikke så godt. Nej. Der er rigtig meget. Det er bare alt. Så går man ind, så googler man. Og så, ja, så fejler man jo alt muligt. Jeg fatter ikke en skid. Ja. Ah, men det er så rigtigt. I want to win every day. Ja, yeah, thank you. Ja. Oh, we know each other. Yeah, we do. Yeah, that's true.